Ja, vi er nu kommet til at skulle analysere og fortolke middelalderlitteratur. Og det er sådan, at jeg laver den her video, som I kan lytte til, men I kan også vælge at kigge på mine notater, som er længere nede, som om var det en tavle. Men først, det I allerførst skal gøre, det er at læse folkevisen højt for jer selv, så I har forstået, hvad det er, der er temaet i folkevisen, og hvad den handler om osv. Når jeg har gjort det, så skal jeg lave et lille resumé. Altså, hvad er det egentlig, der foregår? Forsøg at få styr på figurerne, på de forskellige figurer i teksten. Og hvis det er sådan, der er noget, I ikke forstår, så er der noter vedlagt folkevisen. Men ellers så tjek det med en ordbog, eller slå det op, google det, hvis der er nogle ord, I ikke forstår. Først så er det sådan, at jeg vil fortælle lidt om selve tilblivelsen på den her. Det er sådan, at tiden, kan man sige, det er middelalderen 1000 eller 1100 til 1500, plejer man at sige. Man kender ikke den nøjagtige alder for de her typer aviser, men de er i hvert fald blevet til på et eller andet tidspunkt i middelalderen. Man ved heller ikke, hvem det er, der har skrevet de her aviser. Det er en anonym forfatter. Måske er der flere, der har været i gang med at skrive det. Men det er også sådan i den her tid, eller den her epoke, middelalderen, der er det ikke vigtigt. Individet har ikke rigtig nogen betydning. Her er det slægten, der har en betydning. Egentlig så er navnet folkevise misvisende. Det er adelens litteratur, men den blev nedskrevet og indsamlet i romantikkens tid, og så er vi altså op omkring fra 1800, altså i det hele taget i 1800-tallet. Der var der en meget stor interesse for folkelig digtning, så man startede et meget stort indsamlings- og optegningsarbejde, og faktisk så findes der mellem 500 til 700 forskellige danske viser, og det er mange flere viser, end man har fundet og fået bevaret i andre lande. Nogle af de forfattere, der er i Danmark og i Norden, er meget interesserede i de her viser, og indholdet i det nationale indhold, kan man sige, i viserne, det er Adam Oehlenschläger, som låner motiver til sin litteratur der, det kommer vi til at se på senere. Og det er også den norske Ivar Aasen, som er meget interesseret i den her litteratur. Det var sådan, at de her viser, da man fandt dem i 1800-tallet, så var det sådan, at de blev faktisk fundet i den jævne og bondestand. Det er der, at man ligesom har bevaret dem via at overlevere dem mundtligt. Altså de er blevet fortalt, de er blevet danset og sunget via en mundtlig overlevering. Og de var også meget udbredt på skrift i 1800-tallet via de såkaldte skillingstryk, som blev man leveret rundt og solgte, blev de vel også. Men så kan man sige, at folkevise er misvisende i den forstand, at det ikke er folket, der oprindeligt har brugt dem, og det er heller ikke folket, der ligesom har skrevet det. Det har været adelens litteratur i middelalderen. Hvis vi prøver at gå videre til genren, så er den litteraturhistoriske definition på en folkevise en episk, lyrisk dansevise. Og hvorfor har det så fået den der genrebetegnelse? Det er selvfølgelig, hvis I tænker tilbage på, at vi har de tre hovedgenre, epik, lyrik og dramatik. Når vi taler skønlitteratur, så er det jo her en fortælling, det vil sige, her kommer det episke ind, og det er også det er også lyrisk, altså man kan jo synge de her viser, og de rimer og så videre, altså der er masser af lyriske træk i dem. Man kan så stille sig selv spørgsmålstegn ved, om ikke de skulle have haft en genrebetegnelse mere, altså at det skulle være drama også, for der er i den grad også dramatiske elementer, altså elementer fra dramagenren i de her viser.
de visetyper, som vi skal beskæftige os med her, det er dels riddervisen, der skildrer en genkendelig verden. Altså den handler om en ridder, sådan som navnet siger, men det er også den virkelige verden, den verden, som vi kender og tænker på som virkelighed. Hvis det var, derimod ser man så Tryllevisen, som er en vise, det vi skal jo også læse her, German Gladensvend, som er en tryllevise, og den skildrer ikke blot denne side genkendelige virkelighed, men også en hinsides ikke genkendelig virkelighed, hvor der er befolket med forskellige overnaturlige væsener. Altså her er der en gam for eksempel. Der findes et hav af andre typer af viser, historiske viser, skæmte viser, kæmpe viser, er dem jeg lige kan komme i tanke om nu. Men det er altså de to mest almindelige, som vi skal beskæftige os med, og dem der findes allerflest af. De emner, som folkevisen beskæftiger sig med, er kærlighed. Der er næsten altid kærlighed, det er der også i de to viser, vi skal læse i dag. Så er der i ridderviserne, er der oftest, eller stort set altid, en eller anden form for slægtsfejde, eller der er en modsætning imellem individet og slægten. Altså individet som, eller kan man sige en enkelt person, der opfører sig som et individ, og på den måde kommer i et modsætningsforhold til, hvad der er slægtens bedste. Der er ofte et normbrud, altså man bryder med det, som er almindeligt anerkendt, det som flertallet, eller den måde, man tolker tilværelsen på, altså den ideologi, kan man også sige, der er stillet op, den er der en enkelt person, der bryder med, og det går galt så. Hvis vi prøver at kigge lidt på fremstillingsformen, altså den måde, som viserne ser ud på, så har vi for det første altid selve verset, eller også det, der hedder en strofe, og så har vi et omkvæd. I strofen, der som sådan, der får man er handlingen jo gengivet, men i omkvædet er der ofte sådan visens grundstemning. Altså her får vi også sådan et hint om, hvordan den her vise skal forstås eller fortolkes. Der er flere begreber, som er knyttet til den her fremstillingsform, og det også, har I også læst om, og det står der også noget om i de der grå felter, og der er også et lille PowerPoint, som I kan kigge på. Men et af begreberne er det, der hedder formelsproget. Det, der er allermest kendt ved folkeviser, det er brugen af faste sproglige vendinger. Man kan også sige, at det er et stereotype, enslydende ord, der går igen fra vise til vise. Så når man for eksempel skaber en ny vise, så er det ofte en vise, der er kombineret af i forvejen eksisterende poetiske udtryk eller moduler. Man kan også tale om Lego-klodser, at sproget består af en hel masse dele, en hel masse klodser, og dem kan man sætte sammen på forskellige vis. De faste vendinger, de her moduler, de vedrører ofte sådan dagligdags foreteelser, for eksempel, hvordan vågner man op, hvordan bliver man påklædt, hvordan rejser man ud, hvordan kommer man tilbage, hvordan træder man ind i en stue osv. Altså det er sådan nogle forskellige klodser, elementer, som viser handlingen. Og nogle af de der eksempler har vi her i Ebbe Skammelsen, som I skal læse, eller som I har læst. Der står for eksempel, han bandt sit sværd ved sin side, han red sig under så væn en mø betyder så smuk en kvinde, ung kvinde. Han ville af gården ride, det betyder selvfølgelig, at han er i færd med at forlade gården, så stalt en jomfru,
Altså det betyder en stolt jomfru, en stolt ung kvinde, og der er sikkert mange flere af de her faste vendinger i den her, det kan I selv lede efter i den her Ebbe Skammelsen vise. Hvad har de så for funktion? Altså hvorfor er der de her faste moduler i folkeviserne? Ja, for det første så gør det jo, at man kan ikke høre digterens stemme. Altså den er anonym, altså der er ikke nogen, det er en anonym litteratur. Man kan også kalde det for en kollektiv digtning. Man kan sige, at formålet er jo, at når de bliver danset, de her viser, og sunget, og det er meget lettere at huske viserne, når der findes så mange moduler, som går igen og igen. Det er også vigtigt til forskel fra senere tiders opfattelser af, hvad digteren skulle. Altså for eksempel i romantikken har vi jo digteren som en seer eller som en geni. Der er individet blevet vældig vigtigt. Her er det ikke vigtigt, at individet udtrykker sig som sig selv. Her er det vigtigt, at miljøet udtrykker sig gennem ham. Altså. Så så vil jeg sige lidt om den måde, at de her viser, de er komponeret på, deres komposition, den måde, at de er opdelt på, kan man også sige. Altså det kender I sikkert også fra, altså det kender man også fra folkeeventyrene, som vi skal snakke om senere, men for det første så er der et handlemønster, som er delt ind af 3 traditionelle faser, og det er meget skematisk. Vi har indledningen, begyndelsen af visen, der er vi hjemme, og der er der harmoni, altså med streg under harmoni. Så har vi som den anden fase midten, og her udvikles selve konflikten. Det kan godt være, at konflikten er ligesom blevet anslået i indledningen, men det er altså her, konflikten udvikles, og her er der modstandere og hjælpere, der kommer ind udefra. Og så har vi til sidst den 3. fase, her er slutningen. Her får vi så de konsekvenser serveret, som er følgevirkningen af den konflikt, og her er vi hjemme igen. Altså, mens der i indledningen var harmoni, så er der her i udgangen af visen disharmoni. Så vi har altså en 3-delt komposition, der går sådan her, hjemme, ude og hjem igen. Så som regel er det sådan, at der er en helt, der drager ud, eller der er hjemme, man får beskrevet, hvordan der er derhjemme, så drager han ud, og så kommer han hjem igen. Her har vi altså en lidt anden struktur, hvor vi er hjemme, og så drager Ebbe Skammelsen ud, og så kommer han hjem igen, men her er det hele misæren sker, og så har vi altså en disharmoni til slut. Vi skal snakke lidt om personerne. Det er jo ikke sådan, at der bliver fortalt en hel masse om de her personer. Det bliver vist, kan man sige, hvordan de er. Der bliver ikke sagt noget om, hvordan de føler, eller hvordan de ser ud på den måde. Det er så det, man kalder en syrebadsteknik og en adfærdsbeskrivende stil, som man benytter i personbeskrivelsen. Det vil sige, den måde, at man kan forstå den der syrebadsteknik på, det er, at det vi ser, det er et meget stiliseret billede af virkeligheden, hvor individuelle særpræg er ætset bort som i et syrebad. Altså kun det typiske står tilbage. Altså alle de individuelle særpræg, de er ætset bort som i et syrebad. Det handler om her er, at det er typer, vi får at se, det er ikke individer. Det er altså typer, som skal fortælle os noget generelt om, hvordan det er at leve. Så vi har altså ikke individet på banen her, som man har i moderne litteratur. Det er også sådan, at folkeviserne jo er bygget op omkring
dramatiske situationer. Der er ikke en hel masse mellemled, der er ikke en hel masse personbeskrivelser, og deres heller ikke, man får ikke deres udseende, deres særpræg er hvide, og man får ikke noget navn. Årsagen til, at man har anvendt den her teknik, når man har skulle beskrive personer, er måske, at de her viser jo ikke omhandler bestemte begivenheder. De er eksempler på levet liv. Altså de er eksempler på, hvordan det kan gå, hvis man ikke kan man sige, opfører sig sådan, at man holder sig inden for de normer, der er i den tid, man lever i. Man kan sige, at Ebbe han i den grad er en type. Vi får at vide, at han er ridder, og at han tjener i kongens gård. Så får vi ikke ret meget mere at vide. Hans udkårne, kan man sige, for vi at vide, at hun syr klæder, og det er elskovsklæder, at hun syr. Og så får vi at vide, om broderen, at han vil have den her kvinde, som jo Ebbe havde tiltænkt sig. Det næste, vi lige skal snakke lidt om, det er den adfærdsbeskrivende stil. Altså, jeg har nævnt det før, men vi får ingenting at vide om personernes indre tilstand. Alt må vi læse i deres handlinger, i deres adfærd. Og det er faktisk det, man kalder behaviorisme, hvis jeg kan få det sagt. Eksempelvis så er det sådan, at broderen Peder, han lokker, og han svarer Ebbe brat. Det siger noget om, at han er angst. Vi får at vide om Ebbe, at han rider hjem i utide, at han bandt sig svær. Det siger noget om, at han er vred. Vi får at vide, at han giver søsterne guld. Det siger noget om, at han agter dem. Han vender ganger om. Det fortæller os, at han lytter til sin søster. Og vi får at vide, at han moder tøjlen holdt, og det er igen, at han lytter til sin mor. Vi får også at vide, at rent ham tår på kind. Det kan vi nok godt regne ud, hvad det betyder. Der står bær for hende blus, og det betyder, at han må tale med hende. Så der er rigtig mange ting, som vi får at vide, hvor det er adfærden, vi ser, og hvor vi så må omskrive den til en psykologisk beskrivelse. Der er også noget symbolik i for eksempel den onde stedmor, 11 piger, vanddæmoner og runer osv. Hvis vi skal gå videre til temaet, så er indholdet jo i den her vise middelaldersamfundet. Vi får vist livet på herregårdene, slægtsfejder, og man kan sige, at det sådan i citationstegn er individuelle eksistentielle problemstillinger, at det handler om. Der er en konflikt, det er, at kvinden, der er den unge kvinde, hun overtales til at svigte sin troskab mod Ebbe, og så bliver der et modsætningsforhold mellem Ebbe og Peder. Og løsningen er tragisk. Der er 2 drab, og når der er 2 drab i en tekst, så er det lig med slægtens ødelæggelse. Og grunden til, at de reagerer sådan, er selvfølgelig, at det er nødvendigt, at de forsvarer deres ære. Det er sådan, man
ser, det er sådan ideologien er på det tidspunkt. Men vi kan også se her, at det problematiske er meget, at der er et sammenstød mellem den individuelle lyst og slægtens vilje. Det her fornuftsægteskab mellem Peder og den unge Mø, det er til for at bevare slægten, kan man sige. Så er der også noget andet, der tematiseres, og det er faktisk overgangen fra barn til voksen, og det tematiseres stort set i alle folkeviserne fra den her tid, i hvert fald ridderviserne og trylleviserne. Og den her overgang fra barn til voksen, den kan man sige, den mislykkes for Ebbe. Og det gør den ifølge visen, fordi at han er ude, og det at være ude, altså han er ude at tjene i kongens gård, det er lige med ulykker. Så moralen er, at hvis nu han var blevet hjemme, så er der ingen konflikt blevet. Og budskabet er, kan man sige, at det er den måde, som samtiden tolker tilværelsen på. Budskabet er, at det er nødvendigt at tage sig af slægten, at tage sig af sin familie, at tage sig af det hjemme, altså at blive hjemme. Men hvis han var blevet hjemme, så er der ingen vise blevet, og man kan sige, at det er simpelthen undtagelsesskæbnerne, at folkeviserne de handler om. Det er alle dem, som gør noget andet, end det man forventer af dem. Vi går her til sidst ved at sige noget om samtidens opfattelse af den her vise. Altså hvad er det for en ideologi, som folkeviserne her demonstrerer, eller den her folkevis demonstrerer, og ridderviserne i det hele taget, og hvad er funktionen? Man kan sige, hvem er den skyldige? Det er helt sikkert Ebbe, der er den skyldige. Det er ham, der er draget ud, selvom det jo egentlig er broren, som kan man sige i moderne forstand svigter Ebbe. Og årsagen, det har jeg været lidt inde på, men det er simpelthen det her modsætningsforhold mellem slægten på den ene side og individet på den anden side. Man skal ikke optræde som individ, man skal optræde som slægtsvæsen, man skal tænke som slægtsvæsen. Hvis man ikke gør det, så går slægten til grunde. Den funktion, som de her viser havde, det var jo, altså det, som nævnt, så var det en dansevise. Man sang, og man dansede den her vise. Faktisk så er det jo det, hvis I har set noget fra Færøerne, eller nogen af jer, der kender til det, så gør man stadigvæk det her på Færøerne. Man danser stadigvæk de her viser, samtidig med, at man synger. Men det, man gjorde den her gang, det var, at den visen i optrådt form, eller det, at man sang og dansede sammen med det her indhold, det blev en bekræftelse af fællesskabet, altså en bekræftelse af den her kollektivitet. Der lå også rigtig mange advarsler her i, og hvis man gjorde sådan og sådan, så gik det galt. Sådan er det også med i trylleviserne, hvis man følger sin lyst, så går det galt. Man skal simpelthen holde sig på måtten, og på den måde siger de her viser jo meget om, hvordan man tolkede tilværelsen på det her tidspunkt. Ja, det var det, som jeg havde om folkevisen Ebbe Skammelsen.